det har været super spændende i dag, fordi nu har vi fået startet den her debat om, punkt 1, kan vi lave et bedre optagesystem end det, vi har i dag? Og punkt 2 er, hvordan skulle det bedre optagesystem se ud? Og det har vi fået virkelig mange interessante perspektiver på fra nogle af vores danske institutioner, der har prøvet forskellige ting, fra Holland og fra Sverige, og så fra et meget, meget bredt panel, der diskuterede og havde vidt forskellige holdninger til det. Den her diskussion i dag, den viser, at det bliver svært, men den synes også viser, at vi har nogle udfordringer i det system, vi har i øjeblikket, og jeg tror, der er en måde, vi kan gøre det på, hvor vi både får tildelt pladser på en fair, objektiv måde, baseret på faglighed og motivation, men samtidig også har et system, hvor vi får prioriteret nysgerrigheden og læringen og optagelsessystemet ikke i sig selv, har en uheldig effekt på det.